så er Rev Racers på banen igen. Større sejre end nogensinde. De nydesignede Rev Racers med tilbehør kan lave endnu vildere tricks. Sæt dem sammen og se, hvem der sejrer i et super sammenstød. Og gør så klar til at give den gas på den nye Zero G-bane. Ophæv tyngdekraften og fyr op for farten, mens du tonser afsted gennem loops, tunneler, sving og hop. Rev Racers